God aften og velkommen til NG, den naturgeologiske kanal. I aften har vi genteknologi på programmet, hvor vi får besøg af to eksperter inden for genteknologi, Jørgen Hansen og Sofie Ørnstrup. Genmodificering bliver kort forklaret af vores reporter, Anders Kastrup. Gensplejsning det er i bund og grund en metode, hvorved man udklipper en organismes gen og indsætter det ind til en nyt organismes arvemasse, således at man får en helt ny genmodificeret arvemasse. Og hvad er det fremgjort, Anders? Gensplejsning det har til alle tider været genstand for heftig debat om, hvorvidt det er etisk korrekt eller ukorrekt at indsætte nye gener ind i en organisme. Fordi det er jo muligt at gøre et organisme resistent over for eksempel inden for landbrug, skadedyr og parasitter. Så ja, det er det hele debatten egentlig går ud på. Det er etisk korrekt. Vi siger tak til Anders Kastrup. Hvad har I sige til det, Jørgen og Sofie? Tak, ja. Til at starte med vil jeg gerne lige ønske at lægge ud med at konkludere, at genmodificering altså er vores grundlag for kontrollen af planter, hvorved at vi via SRICPR-teknologien kan lidt pille ved de gener, som vi ønsker at mutere, og derved bestemme, hvilke egenskaber, som vi synes planten skal besidde. Derved kan vi altså mutere planter med en ønsket hensigt, frem for at der sker tilfældige mutationer, som der jo egentlig gør i den biologiske verden. Dette ses f.eks. ved hvedeplanterne, hvor de genmodificerede hvedeplanter er blevet gjort resistente over for svampeinfektion, sådan så der ikke behøves sprøjtemidler, men at de er resistente i sig selv. Men Sofie, den naturlige plante svækkes under gensplejsning, når vi har selekteret dem over lang tid, grundet af at vi indsætter de egenskaber, som vi ønsker i dem. I processen tabes altså de naturlige egenskaber. For at sætte det i perspektiv, kan vi eksempelvis tage hunde, som stammer fra ulve. Men i dag går folk rundt med chihuahua og pudler, som er så langt fra ulve som muligt. Hundenes gener er altså over lang tid blevet ødelagte, fra hvor de før var robuste til de nu er svage. Dette tab af egenskab hos hunde er altså det samme, der vil ske med planter, når vi begynder at genmodificere dem. Man går altså væk fra de naturlige mutationer og påvirker økosystemet, og det ønsker jeg, økologer og troende ikke. Men hvad har Gud noget med det her at gøre? Ved at genmodificere planter leger man med, hvordan Gud skabte jorden. De her nye teknikker gør, at gensplejsning er spiselig for økologiske landmænd, hvor at den moderne genmodificering giver planterne økologiske værdier. Og er det måske ikke det, vi gerne vil have? Men mener du ikke, at det er etisk forkert at gøre planter falske til gengæld for at være økologiske? Nej, det mener jeg ikke. Kan det få en helbredsmæssig påvirkning? Der opstår risici, vi ikke kender på grund af det egentlige forsøg på at ændre naturen, så det passer til vores ønsker. Men prøv at høre, det kan dokumenteres, at mikroorganismerne ikke er giftige og sygdomsfremkaldende. Og det er desuden utrolig velanset både af biologer, etikere, filosofer, økonomer og jurister. Altså, uanset hvad du mener, så kan vi ved genmodificering finde bæredygtige metoder til, hvordan der skabes nok mad til fremtidens barske klima, mens der kommer flere munde, der skal mættes. Støtter du måske ikke op om det? Det er en smuk tale, men jeg støtter ikke op om falske fødevarer frem for flere fødevarer. Jeg mener, at vi skal rewilde dem, og altså give planterne deres oprindelige egenskaber tilbage. Det er svært at gøre, men det er nødvendigt. Tak til Jørgen og Sofie, der var med os i aften og den fine debat.